Bag pony, frost på forruden. Der er simpelthen is på udvendig side her. Duken, kondensen har simpelthen sat sig. Så vi går i varmebrættet. Fuld knald på varmeblæseren. Så kan vi se, den bruger, den brugte lige 30 ampere dengang den skulle gå i gang, og nu bruger den sådan cirka en 22 stykker. Og så op på forruden, det vil sige, at den blæser alt hvad den kan, den leverer alt det varme den kan. Og blæsermotoren, det er ikke den der tager varmen, eller strømmen. Det er simpelthen varmeapparatet. Så er den sat til, der er blå lys i PTC'en. Det betyder, at det er varmelægemet, der kører derinde. Og så trækker den luft udefra, det behøver den sådan set ikke. Vi skal have noget luft her indenfra, så kan det lige så godt varme det samme luft op igen. Og klokken den er 10, skal vi sige 02, dengang jeg startede. Man kan se her, hvordan den begynder at tage det nederste af ruden. Og det sidder som sagt, det sidder udvendigt. Så det er ruden, den skal have varmet op. Den kommer lidt længere op herover. Med den blæser, der sidder hernede, end den lige gør herover til at starte på i hvert fald. Der kommer ikke noget ud af blæserne her i siden. Der kommer en my her i den her siden, men ellers så er det alle sammen dem her oppe ved forruden, der blæser nu. Og hvis jeg skal have sideruden her varmet op, så er det de to herover, der er bedst til det. Der kommer ikke så meget af dem derovre. Men de begynder først at blæse, når jeg sætter den over på den her, fordi så kommer de to her også i gang. Og det er ligesom dem alle fire herhen af, der kører på den. Så nu der skal vi bare have forruden. Den er halvvejs over på ruden nu. Og herover der er den 3/4 og det vil sige, at den får altså blæst mest varme ud. Lige her, kan jeg mærke. Lige der kommer mest varme ud. Lidt mindre herude. Ikke mindre, men ikke så meget mindre herhen af. Så det er som om, at luft indblæset, det sidder lige herved. Og det går så herop på ruden. Det kunne man selvfølgelig godt se, om man kunne forbedre den måde, som det er sat sammen på. Så den blæser lige meget over det hele, men summa summarum, det er, at den jo ret hurtigt får ruden varmet op. Altså hvis det har været i en benzin eller en dieselbil, så her efter 3-4 minutter, så var det nu ikke engang begyndt at varme deroppe endnu, hvis ikke den havde et oliefyr installeret. Man kan selvfølgelig også installere oliefyr i sådan en her. Det er bare lidt som om, at så går princippet der med, at det er et 100% elektrisk køretøj jo lidt af det. Og når man for eksempel giver fuld gas, og den står i sport power, kan man se hernede, altså står den i sport, og så tryk igen, så er eco mode. Altså så, når man accelererer for eksempel den ud af et sving eller sådan, altså så kan man godt bruge rigtig meget strøm, der kan den komme helt op over 200 ampere man bruger. Så kørselsstilen, mønstret, altså hvor hård man er ved gaspedalen, det har meget mere at sige end når man tænder for varmeblæseren. Altså de der 22 ampere den bruger der, det er ikke, altså selvfølgelig går det ud over rækkevidden, men jeg tror nu der er bedre måder at spare på. Nå, vi kan lige tage en hurtig runde her inde i menuen. Har simpelthen sådan en overliggende en her, hvor man kan trykke på, hvis man er ude i en main menu.
trykker man der, så kommer den ud, og så kan man have nogle hurtige funktioner. Så kan man for eksempel trykke tilbage der, hvor man lige skal placere den. Den kan for eksempel ligge hernede i hjørnet. Det er den der, man kan flytte rundt. Den kan vi lægge dernede i hjørnet. Trykker vi på den, så kan vi... Ja. Nå. Aircondition, det er den, vi indstiller der. Menuen. Sæt den til at se lidt video. Her er den for eksempel god, så kan man lige trykke på den. Og så ud af menuen igen. Tryk ved siden af, så er den væk. Så er der det her smarte 360 graders kamera. Radarfunktionen. Den er jo ikke rød, den her, så jeg kan lige vælge en anden farve herovre. Det er nok nærmere den der model, vi skal have. Så kan man sætte nogle spor bag ved den. Vi tager den der. Sikker også. Sådan der. Så kan man simpelthen se sådan en afstandsmåler derude. Og herover. Dem der er indstillet. Så er der selvfølgelig de forskellige kameraer. Ja. Nå, nu tror jeg lige kører en tur med væskeren. Så er vi vist ved at være klar til at køre. Ud af den der igen. Og hvad er der gået? 7 minutter. Lad os lægge et minut oveni for at være realistisk. Lad os sige 10 minutter. Det tager 10 minutter for at få varmen til at få forruden afiset som her, så er vi klar til at køre. Så er der selvfølgelig stadigvæk lige lidt herude. Den har taget et lille stykke herude af det is, der kan være her. Der er stadigvæk lidt, når man kommer herover. Så nu sætter jeg den simpelthen lige over til der. Ja, så kommer der luft ud her i midterkanalerne. Sådan der. Og der kommer også ud herover. Og så er det jo sådan set bare at holde varmen herinde. Og så kan man lige sænke den der et par stykker, så larmer det ikke så meget. Og så er det heller ikke, fordi motoren den larmer, så vi kan jo lige så godt sætte radio til. Hvad har vi så der? Så kan vi lige søge efter kanalerne der her. Og AM, det skal vi ikke. Hvad kan vi mere? Det skal vi ikke. Vi skal... Nej, det var forkert. Tilbage. Nej. FM. Der er vi. Lokation FM. Megahertz. Søg efter kanaler i området. Så laver det simpelthen lige en scanning. Au, det bliver da godt nok varmt her for hænderne. Så skal man ikke lægge hænderne her på det plastik der, hvor der kommer varme ud. Så skal man i hvert fald lige justere den til ikke at ramme ud på hænderne. Så. Hvad kan vi så? Der flytter den kun 10. Det er ikke det, vi skal. Spænd den der. Der var en kanal på. Og der var en, ikke det heller ikke gøre. Den der. Den er god. Så er vi klar til at køre. Nu er der gået 10 minutter, og det var bundfrossen dengang vi startede. Jeg sidder faktisk med jakke på herinde. Den skal jeg lige have taget af, inden jeg skal afsted, eller så. Det er alt for varmt. Det var det hele for denne tur.